Ølsmagninger her på poppen er jo næsten blevet en integreret del af poppens hverdag. Vi laver dem i alskens udgaver, lige for de helt store, hvor vi må lukke poppen med 4-5 retters menuer til, og så til mindre grupper, der kommer ind og bare lige gerne vil smage på et udvalg af vores flaskeøl. Startede længe før øllet kom på mode, som det hedder i dag, i Danmark tilbage i den iskolde krig, som jeg kalder det, hvor Danmark var et pilsnerbombet, kulsyrebombet land, der drak brakvandsbajer i en lind strøm. Og der prøvede vi at fortælle folk, at der var altså bryg hinsides discountmarkedernes billige udgaver. Det var svært i starten, der kom ikke så mange. Jeg kan huske, at det første det blev arrangeret igennem FOF. Der stod det på forsiden, at Kolding Folkeblad druk på det offentliges regning. Således blev øl regnet for rendyrket, euforiserende drik i gamle dage. Formålet med smagningerne er jo selvfølgelig, at man skal gå en oplevelse rigere hjem. Vi håber selvfølgelig, at man går klogere hjem. Vi ved, at man går sundere hjem. Men oplevelser, dem er der måske ikke for mange af i hverdagen. Og der synes vi, at vi kan via vores lækre mad, hvis man nu har bestemt sig for det. Men bestemt via vores helt enestående udvalg af øl. Omkring 400 har vi på vores pop, og hvor de godt 280 af egen import kan give folk en øjenåbner, hvis man kan kalde det sådan, for øllets verden, og selv for garvede ganer, få dem til at se, at der er endnu mere end det, de lige kender til. Så alt i alt en god grund til at melde sig til en af vores smagning, eller arrangere en smagning ud af huset. Håber vi ses.